Det er lyserblå. Længst til højre, i midten er det rød. Og lyserød sidder længst til venstre. Vi sidder inde i valverummet. Her roder det helt vildt, fordi vi er lige ved at flytte tilbage ind i vores privat, efter vi har boet herude i cirka 4 måneder, mens vi satte vores eget hus i stand. Så for at de ikke sådan skal gå i alle de her halvtomme kasser, der står her og ting og sær, så har vi sat hegnet op. Og den, der lå, det var orange. Så det er orange og rød. For søren, der blev hun lidt sur orange. Det var rød, der blev sur. Ja. Bare fordi man bed hende lidt meget i ørerne. Det er altså orange. Øverst lige nu. Rød. Det var rød, der gik væk. Og der har vi lilla. Den lille lilla, hun er lidt mindre. Lilla, hvad laver du? Hvad laver du? Hun er lige ude at se verden. Ja. Se dig. De vil så gerne se dig. De er ved at være halvtrætte. Klokken er lidt i 5. Og de har været i gang i noget tid. Og det er orange med hendes elefant. Og det er lyserblå. Det er drengen lyserblå. Det er rød, der går derovre bagved. Og lidt her. Lyserød over i hjørnet. Nu bider lidt i trammerne. Hvad laver du, lyserød? Giv lige op. Lyserød, hvad laver du? Lyserød. Og lyserblå. Den eneste dreng. Kig op på kameraet. Det er orange. Det er faktisk forbudt at slikke på kameraet. Jo, det er forbudt at slikke på kameraet. Åh, du er totalt fjollet nu. Det er rød. Rød kan man kende på, hun har sådan nogle hvidlige aftegn, altså nogle lysere aftegn. Det er ikke noget, man kommer til at se vildt tydeligt. Så er det lilla, der går hen til rød.